Niels, på søndag så er det en tur til Falster, og rygtet siger jo, at du stadigvæk går under navnet Guld Niels nede på de kanter. Hvad tænker du selv om det? Jamen, det synes jeg da er dejligt, for det vækker gode minder, men håndbold ligger op og ned, og der er ikke meget guldstøv over tingene lige i øjeblikket. Det er tilbage til værktøjskassen og finde ud af at arbejde med at få tingene til at fungere. En helt anden situation, end jeg har i hvert fald har prøvet tidligere. Jeg synes, pigerne skal have ros, for de træner godt. Der er en god stemning, men vi har svært ved at få tingene til at lykkes i kampene. Og vi tager tingene sådan lidt en af gangen, fordi hvis vi begynder at rode og skrue på alle knapper samtidig, så hvis det kommer til at virke på et tidspunkt, så ved vi jo ikke hvorfor. Så jeg synes egentlig, det vigtigste det er, at vi internt har en god stemning. Der er tro på de ting, vi arbejder med, og vigtigst af alt, at pigerne arbejder rigtig godt. Så kan man ikke bruge historik til så meget. Lige nu der handler det om det her, og gerne udfordre og eventuelt tage 2 point på Falster. Jamen, det bliver jo på den famøse hjemmebane nede i Nykøbing, og man ved, man skal være klar for start dernede, for der er til knald på fra hjemmepublikummet. Så vi gør os klar på en kamp med rigtig meget højst sandsynlig intensitet og fra start af, ja. Nu kommer vi fra en kamp i tirsdag, som gav lidt hak i selvtilliden. Kan vi rejse os efter den kamp? Selvfølgelig kan vi det. Det er spørgsmål om at arbejde videre, og det er spørgsmål om at stå sammen som hold, selvom at man taber sådan nogle kampe der. Så det er vi selvfølgelig meget motiveret for at skulle lave om på søndag. Og for dit eget vedkommende, så er du jo endelig i gang igen efter en lille operation i knæet. Hvordan er det at være tilbage på banen? Det er helt fantastisk. Altså, jeg nyder hver gang, jeg kan være med, og både til træning og til kamp, når man nu har været ude så lang tid. Så det er selvfølgelig rigtig, rigtig dejligt.